Velkommen til Unibet TV. Champions League-bolden ruller for alvor, og der er gang i et par spændende kampe onsdag aften. Paris Saint-Germain har besøg af Chelsea, og PSG gav dig 100 kroner. Hvad vil du så spille på i kampen? Jeg tror på en taktisk løsning. Jeg tror på en meget, meget forsigtig kamp. Og jeg tror faktisk, at den er så forsigtig, at der ikke kommer til at ske noget som helst i nogle af enderne. Så jeg tror, at den her kamp den ender 0-0. 0-0, det var ikke særlig underholdende, men hvad har du af fedus til kamp? Jeg kunne lige kopiere det, Per lige sagde. Jeg hælder til krydset, så jeg tror heller ikke, det bliver ikke den mest sindsoprivende målfest. Det tror jeg ikke, så jeg holder på krydset. Du holder på krydset, og jeg har heller ikke den store fidus efter at have hørt på jer to. Så jeg tror faktisk, at vi får højst 2,5 mål i kampen. Se, hvad du har lyst til at spille på, som altid er adressen unibet.dk.